Jeg kan faktisk ikke lide julemanden. Jeg kan faktisk ikke. Jeg synes, da I skulle til at være røver. Nej, hvorfor? I kunne slik og en hel masse spil og alt Nej, ja. får vi slik? Ja. Jeg vil gerne være med. Og jeg ved godt, at min far han synes nok ikke, det er så godt. Jamen, du kan slik for det. Hvor meget? Det er så meget slik. Så vil jeg lade mig med. Jeg gider i hvert fald ikke så meget slik. Du får en hel masse computerspil og alt Nå, muligt. jeg er det, far! Så vi gemmer vi ham væk. Tiden skulle du ikke snuppe til hunden, mand. Skrud med du din hund. Hvad skal vi nu? Vi skal have noget ro. Vi får snuppe noget tøj. Og snuppe noget nyt. Prøv lige at stoppe filmen, så kommer hun.